hurra, hurra. Han sikrer sig en gave på, som han har ønsket sig, og dejlig chokolade og kager til. Hvor smiler han, hvor er han glad, hurra, hurra, hurra. Men denne dag er også rar, for hjemme venter mor og far med dejlig chokolade og kager til. Til sidst vi råber højt i kor, hurra, hurra, hurra. Gid mig kan længe leve mor og sine ønsker opfyldt få, og dejlig chokolade og kager til. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, dear Michael. Happy birthday to you. Tillykke med dagen, 7 år. Så blev det endelig din fødselsdag. Endelig, endelig, endelig. Ej, hvor har du ventet længe. Hejsa. Hejsa. Sådan, Michael. Værsgo. Det var fordi, at der ikke var nogen i mindre størrelse. Nå. Skræmmer, når man vasker dem. Ja, det må vi da håbe, for ellers så var det da mange år, før I kommer til at passe dem. Det er altså 10 år. Nå. Jamen, det forklarer de jo nok. Men Sarah, hun skal ikke gå op i min klasse.